Kører første runde, 3, 2 minutter. Værsgo. Og så kører jeg fuldtag i tag. Passer dem. High kick. Op til hovedet. Bare sådan, ja. Hver dem. Bang. Op til hovedet. Sådan. Folk bare. Sådan, ja. Kom. Kør på lov, lov, lov. Brug på. Brug på. Sådan, ja. Sådan, godt. Kom så, kom så. Dem der. Op med hovedet. Sådan. Bang. Hans parade hænger nu, Gunther. Sådan. Armene hænger, armene hænger, armene hænger. Op med hovedet. Sparker noget mere, Gunther. Husk bare. Hans arme hænger, Gunther. High kick, high kick. Hans arme hænger, Gustaf. Hans arme hænger, Gustaf. Kom, Christian. Sådan, flere af dem, flere af dem. Ja, flere af dem. Flere af dem, Gustaf. Sådan, flere af dem. Ud, lad ham der arbejde lidt, Der er Loki bagefter. Op med ham. Ind og tilbage. Bang, sådan! Tre.